Velkommen til Roskilde Festival 2012. Jeg står her i Pure City-området, og bag mig ligger Open Borders. Det er det projekt, som vandt årets Build What Here-konkurrence. En konkurrence, som Roskilde Festival hver år laver i samarbejde med Dansk Arkitekturcenter. Nu går vi om og ser på, hvem der bruger det, hvad det kan og hvad det er for en størrelse. Nu sidder vi her i Pure City-området ved Open Borders-installationen. Og jeg sidder her sammen med Maj og Anne, som kommer fra Defunk. Og kan I ikke allerførst lige prøve at fortælle mig, hvad er Defunk? Defunk, det er Dansk Flygtningehjælps ungenetværk. Ja, så det er en ungeafdeling under Dansk Flygtningehjælp. Det er super. Og hvordan har I brugt den her installation med alle dørene? Vi har indrettet en labyrint, som skal symbolisere flugten fra hvor man indkommer fra som flygtning til Danmark. Og så vi lavede en slags tipskupon med 9 spørgsmål, hvor man så ligesom hver post er et sted i labyrinten, hvor man får noget information om flygtninge i verden. Og så, som skal symbolisere mødet med det danske asylsystem og den europæiske lovgivning på asylområdet. Ja. Ja, jeg tror at vi egentlig er ret godt tilfredse, både sådan med sådan den informative del af det, men også det der med at komme ind i en labyrint, og folk kommer ud og fortæller, at de faktisk farede vildt derinde og ikke kunne finde rundt, så på den måde er der også sådan en oplevelse i det. Det synes jeg er helt vildt fedt, at man både lærer noget, men også sådan oplever noget. At det alligevel er lykkedes at få det til at hænge sammen på den måde. Nu har jeg fundet 4 unge mennesker her, og dem jeg står med, det er Louise, Mikkel, Kasper og Andreas, og Karin kan desværre ikke være her i dag, hun er også en del af. Og det samme er I? Tegn og Gæt. Tegn og Gæt fra Aalborg Universitet. Ja. Det er jer, der har lavet det her projekt her. Prøv at fortælle lidt om, hvordan er det at se det i levende liv nu? Jamen altså, det er jo super fedt at se, hvordan folk de bruger det nu her. Vi har jo siddet i lang tid og designet det, og tegnet og leget med små modeller, men det er jo utrolig fedt at se det i 1-til-1, og hvor folk de går rundt og bruger dørene og leger med dørhammerne og de klokker, vi har hængt op på. Et bærende koncept har netop været dørene, som har kunne åbne og lukke, og som har haft en masse symbolsk handling eller betydning for projektet. Men hvordan bruger folk dørene? Jamen altså, folk bruger dørene sådan, som til hvilezone eller i leg, men de forstår, altså mange af dem forstår hurtigt sådan ideen med det der med, her kan jeg ikke komme igennem, og her nu skal jeg finde en anden løsning. Så på en eller anden måde, så de er rimelig bevidste om det, selvom det her det måske er mere en større legeplads eller sådan noget for roskildevældskængere, der kommer for at hygge sig og feste. Og nu er I jo stadigvæk studerende et par år nu, men jeg bliver nødt til at spørge, om det her har åbnet nogle døre for jer? Jamen det har det helt sikkert. Vi har fået en masse erfaring ved at skulle samarbejde med DAC og dem, der har stået for NGO'erne. Der har ligesom været sådan nogle gensidige krav. Altså, vi ville gerne have vores koncept og vores idé til at stå klar, men de ville jo selvfølgelig også gerne have, at vi lavede nogle flere rum eller bygget videre på nogle af de idéer, vi har haft. Og på den måde så har vi sådan haft sådan et længere samarbejde sådan i løbet af de her sidste par måneder, hvor vi har snakket igennem om, hvordan vi så skulle vinkle det her, inden det blev bygget. Jeg går ud fra, at I er ret stolte over det her, men hvad er I mest stolte over? Altså jeg synes, personligt så synes jeg, at det her kunne danne rammer omkring det her lidt seriøse emne, men stadigvæk kunne servere det til et festivals publikum. Det har været, og det så er lykkes. Det er noget af det, jeg er stolt over.